Tak for lort, vi strandede i Avalon på vores fly siden blev forsinket, og nu skal vi vente 12 timer på næste fly. Sikkert, du bliver aflyst. Aflyst? Ligner det ikke, hvad vejensamling i dag? Hvad så sker der? Ja, vores fly til Sydney blev aflyst, men nu har vi heldigvis fået booket nogle nye billetter fra Virgin Blue, og det er bare skide godt. Så må vi skrive og confirmation nummer. You should cut down on your pork life, mate. Get some exercise. Det er lige fået en tak, at du har været til lufthavnen, har de svaret $750 per person. Det kan jeg ikke. Hvad er hestjern? Hestjern er jo bare snore. Der er 6 råd på hver led. De er så grimme, de går på unge. Det er vildt hestjern. Sikkert. Og her er Tatar. Vi løber til IG. By a jumbo jet. It wasn't easy, but nothing is. No. When I feel heavy metal, and I feel that I'm in when I lie and I'm easy all of the time, but I'm never sure why I need you. Down when I was young. Men dem følger sig også på. Og så yoghurt. Kan vi gå? Ja, jeg filmer altså. Sidder du og filmer den morgen her? Så er ingen, der er interesseret i at se, hvad vi spiser til morgen. Nu er de. Du lagde den på bordet. Du lagde den på bordet og gik bare fra den. Ja, jeg stod bare der. Jeg troede, Hvor er jeg troede først, det var dit. Siger du først? Ja.
Altså hvis jeg ikke tog det, ville jeg lige lægge der, og så ville blive væk. Har du ikke lige hørt dialeter? Jeg ved det godt. Derfor så sådan... Jeg tog det for det der. Jeg er så bange. Jeg så godt, men alligevel... Det var lidt ondt, det var lidt ondt. Jeg synes også, at der er nogen, der bruger billeder af dig. Tak, Morbin, men sig det næste gang.